Og så er det igen tid til speed dating med stjernekokken Bo Bæk, hvor han gør sit ugentlige forsøg på at score andet end bare krølfedtet. Hej så, Lisa. Slatten håndtryk og ingen øjenkontakt. Lisa, for fanden, du må lære at give hånd, som om du mener det. Okay. Hvad nu det for et udtryk? Hvor gnisten blevet af? Du står og ligner udskidt for græ. Det er godt nok lige på, var på. Lisa, det her, det er speed dating. Jeg vil jo bare gerne give dig en tur med min blegeselleri, inden jeg skal spise. Hvad er det, du står og siger? Lisa, hvor er lidenskaben? Hvordan skal jeg nu kunne få fedtet fingrene i frityren på dig? Hvorfor står du og siger Lisa hele tiden? Det lader til, at Lisa kan høre min indre monolog. Jeg må hellere skifte strategi, hvis den her date skal ende med, at jeg får saltet gødebølsen. Jeg må gøre hende liderlig. Her. God dansk citronhalvmåne. Skyllet ned med iskold libravmilk. Ej, det lyder ikke så lækkert, synes jeg. Lisa. Det her er et måltid til under 50 kroner. Og dine chancer for at score en Michelin-kok er 100%. Ej, tak. Ej, du lugter også lidt af mad. Ja, men af dyre mad. Af gode råvarer. Fra danske producenter. Men nu skal jeg derfra. Ligesom fedtet på en okseborg. Næste. Du ser billig ud. Dig må jeg kunne score. Bo. Du er super langt ude. Kom ind i kampen. Din stemme er søvndysende. Jeg elsker dig. Sådan, du kan jo godt.